tid. Ja, lad os prøve på den anden side. Jeg tror bare, at vi skal gå over og kigge på ravnerotte. Ja, det er en god idé, Rafael. Jeg tager den her række her. Ja, så tager jeg den her. Nej, jeg har fundet den. Nu er. Og der er også en masse penge. Ja, og der sidder også en lille pige. Og hun er trist. Hvorfor er du så trist? Min far han sagde, at jeg skulle vente her på ham, men han kommer ikke tilbage. Hvor lang tid har du ventet? En uge. Hvad hedder du? Pia. Du kan bare gå med os. Ja. Kan jeg? Ja. Ja. Prøv at se, der står Pia Dante. Ja, det gør det der også. Og alle pengene er der. Ja. Og der er også en lille pige. Ja. Okay, den tager vi lige op. Og hun er rigtig trist. Hvorfor er du så trist? Jeg venter på min far. Hvor er din far hen?